Jonathan Gravmøller og Anne-Sophie Brogstedt, en arbejdsgruppe med læger og andre fagfolk inden for organdonationsområdet, anbefaler nu, at Danmark indfører organdonation fra hjertedøde, og altså ikke kun hjernedøde, som i dag. Gruppen, der er nedsat af Dansk Center for Organdonation, vil gøre det lovligt at foretage organdonationer fra den type patienter. Man kan få 20-40% ekstra donorer ved at indføre hjertedødskriteriet. Man kan se på andre lande, at deres stigning blandt andet hænger sammen med, at man har indført hjertedødskriteriet, forklarer Christina Rosenlund, der er donationsansvarlig overlæge i Region Syddanmark. Ifølge Ugeskrift for Læger estimerer arbejdsgruppen, at en ændring vil føre til 18-35 flere donorer om året. Læs også TV-læge om organdonation. Vi har især svært ved at give slip på øjne og hjerte. Siden 1990 har man valgt kun at udtage organer fra hjernedøde, fordi kvaliteten af organerne er bedre, men det er anderledes i dag, hvor teknikkerne til at bevare organerne efter hjertedød er blevet bedre. I Danmark kan man i dag erklære død ud fra to kriterier. Hvis hjertet holder op med at slå, eller hvis hjernens funktion uoprettelig ophører. Fakta om organdonation: 448 patienter stod aktivt på venteliste ved udgangen af 2017, heraf 378 til en nyere. 374 patienter blev transplanteret med et eller flere organer i 2017. 32 patienter døde, før de fik et nyt organ i 2017. 1.038.002 danskere er per. I juni 2018 registrerede donorregisteret kilde organdonor.dk, men ifølge sundhedsloven er det kun for hjernedøde patienter, der kan foretages organdonation. Når der skal foretages organdonationer fra en patient, der hjertedør, frakobles respiratoren, så hjertet stopper med slå. Herefter venter man i 5 minutter, til patienten erklæres død, inden man genstarter cirkulationen i kroppen. På den måde kan man bevare organernes funktion. Afventer rapport: 17 ud af 35 lande i Europa har allerede lovliggjort donationer fra hjertedøde patienter. I Holland har en rapport fra 2016 vist, at over halvdelen af alle organdonationer kommer fra hjertedøde. Det tal er på 42% i Storbritannien og 25% i Spanien. De erfaringer gør, at man i Folketingets sundheds- og ældreudvalg ser positivt på en lovændring. Jeg synes, det lyder interessant, og jeg mener, at det helt sikkert er noget, vi skal tage op i vores sundhedsudvalg sammen med ministeren, da vi er meget optaget af at få så mange organer som muligt, siger formanden for udvalget Liselotte Blixt, DF. Læs også, 1 million danskere har taget stilling til deres organer, før donationen af organer fra hjertedøde patienter kan blive en realitet, kræver det, at Sundhedsstyrelsen giver sin tilladelse. De har dog endnu ikke modtaget rapporten fra arbejdsgruppen, og kan derfor ikke kommentere på sagen. Der skal være et klart ønske lige så snart der tales organdonation, er der en række etiske dilemmaer, der skal tages stilling til. På grund af de få minutter, der går fra hjertet stopper, til der sættes gang i cirkulationen igen, kan processen ved hjertedød være meget hurtigere end ved hjernedød. Derfor mener Gorm Gregersen, der er formand for Etisk Råd, at det tidspres skal håndteres ordentligt i det menneskelige rum. Hvis det er helt klart, at det er det, den afdøde ønskede, og de pårørende er klar på det, så kan man jo kun se det som en fuldførelse af de ønsker. Men hvis der er en situation, hvor der har været noget tvivl, så skal man håndtere det på en fornuftig måde, siger han.